Radioteater præsenterer Pikslikker Anders Ronke igen. Det var en smuk dag, og røvehulen pippede. Pikslikker Anders gik ud på den stenede lille gade, der fører ned til broen. Pikslikker Anders havde aftenen før besluttet på at gå ned til broen og tage en liden onk. Da han havde gået et lille stykke af vejen, følte Anders pludselig en kølig brise i nakken. Det kom fra den gamle, antikke fisseslikkeri. Der utim før stod en muggen gammel hore og snusede røvehullet i den dejlige danske sommerbrise. Synet af fruens ekstraordinære røvhul gjorde Pikslikker Anders akut ronksulten. Det dunkende i hans saftspændte lemmer, og Pikslikker Anders vidste, at tiden er ved at løbe ud. Han løb, som han aldrig havde løbet før, med brændende øjne og pikken i et fast greb. Da han kom ned til vandet og så det fantastiske, smukke bro, han følte munden vandes. Broen mindede ham om alle de pigge, han slikkede i sine dage. Hvor den, ligesom en pik, dukkede det svenske fastland. Han lukkede øjnene, og langsomt begyndte Anders runke sin danske pølseskin. Det var, som om han forsvandt fra tid og rum. Han følte styrken og herligheden, der kun kan opnås ved en god, gammeldags onk. Og siden den dag, hver gang Anders føler sig deprimeret, eller tvivle på sine egne pikslikkerfærdigheder, han vil huske den dag ved Øresundsbroen, da han langsomt runkede sin pik. Pikslikker